Glædelig 5. december til alle jer derude. I december slapper vi af og hygger med familien. Men juleglæden er endnu ikke nået til Willow Creek, og hvis den er, så går der nok en rum tid, før den finder den lille hytte i udkanten af byen. Oda Skov er ikke hjemme. Hun løb hjemme fra i morges. Tids nok til at stå foran døren til Willow Creek Bibliotek lige inden åbningstid. Faktisk er det tophemmeligt, at hun er Men vi kan vel godt lige smukkigge ind imellem to regioner. Hun er ved at gense gårdsdagens udgave af Sims Politik. Da hun strikkede i nat, kunne hun ikke slippe det der med hjælpepakkerne til særligt udsatte kommuner, som udviklingen har vendt ryggen. Det viser sig, at det drejer sig om at skabe projekter, der får kreativitet og virkelyst til at blomstre i de forladte samfund. Og der gives store tilskud til projekterne. Oda så for sit indre blik møderne med klubben i et helt nyt lys. Imens hun så drømmen om de lækre lejligheder med udsigt over fjorden komme nærmere. Hov, vent lige lidt. Er det børn? På den igen, krævigt. I skal være gamle, sådan der og sådan der. Og giv mig lige et sekund, så skal jeg nok sørge for, at det her bibliotek er ryddet for alt ungdom. De læser jo alligevel ikke bøger mere. Hmm, måske ser de der børn sjov ud, hvis de er gamle. Ej, glem det. Væk med dem. Oda dresser sig til at spørge en ældre herre, om han ved noget om, hvordan man skriver ansøgninger til kommunen. Han giver hende numrene på et par faglitterære bøger om emnet. Normalt læser Uda mest skønlitteratur, altså de bøger, som en forfatter har fundet på. Faglitteratur er det er de bøger med nummer på ryggen. De to slags bøger har hver deres afdeling på biblioteket, men det ved du sikkert allerede alt om. Uda er en anest talblind, så det tager hende lidt tid at finde bogen om bøjningens besværlighed. Den ældre herre sagde, at korrekt retstavning var et godt førstehåndsindtryk. Oda må også hellere få læst op på de nyeste tilføjelser til retskrivningsordbogen. Måske kan man nu stave ansøgning med D. Oda har i en længere årrække haft kommunens folk tæt på, og finder derfor på eget initiativ bogen Logik ben 1 en introduktion til argumentation. Nu skal de få igen skat Jeg synes nu godt nok, hun ser lidt træt ud. Skal vi ikke give hende et skud energi, inden hun skal i gang med så tung læsning? Det gør os net ved at holde shift nede og trykke på din simmer og vælge behov og gøre glad. Hvis du synes, at det her har været hårdt arbejde, så skulle du bare vide, hvor mange spørgsmål der var i ansøgningsskemaet. Oda gør sig virkelig umage med det hele. Hun vil bare være færdig med den ansøgning i dag. Nogle af spørgsmålene kan hun ikke helt svare på. De felter lader hun bare stå blankt. Godt, at vi andre kan slappe af på sådan en søndag. Langt om længe ender Oda da også med at trykke send og rejse hjem. Imens Oda var på vej igennem byen, så kom jeg til at tænke på, at det kunne være ret sjovt, hvis hun rent faktisk mødte gurlig Genetik på sin vandring. Så jeg har smidt en familie på gaden. Jeg har smadret et hus for at kunne placere hendes hus i min save. Det er Beduna, der har bygget Gurli hus, og jeg har hentet det på hendes galleri. Hendes galleri i er Beduna ting, og huset skal placeres på en 30 x 40 Og helt ærligt, hvis Willow Creek gerne vil komme på de unge slæber, så bør de have guidet ture i det hus. Den slags kombineret med en isbod lokker turister til. Egentlig har vi slet ikke brug for det her datinghus. Den slags hører til i Del Sol Valley. Pyt, vi kan altid fjerne det igen. Byggeprojekter er ret lette at lave i The Sims 4, især hvis det gælder om at smadre ting. Hov, tiden løber. Nu er Oda altså ved at være hjemme, og vi må håbe, at Gurli selv kan finde huset. Måske er hun allerede ude i verden et sted. Flere af jer har skrevet til mig, at jeg skal huske at sætte varmeblæseren ind i Odas hus, og det har I ret i. Så lad os lege, at der er teknisk uheld, så fikser jeg lige det. Hold op! Det var på et hængende hår, for hun var lige ved at fryse ihjel. Og så ville der jo aldrig være blevet en The Sims 4 julekalenderfortælling i 24 afsnit. Vi må hellere sætte hende til at lave lidt træarbejde, så hun kan få varmen. Nye færdighedsdag er den eneste helligdag, som Oda bryder sig om. I mens Oda har stået herinde ved sin høvlebænk, så er der blevet tryllet et lille hus frem ude i haven. Det er ikke noget særligt, det er bare en firkantet kasse med nogle af de plantekasser, som Oda har bygget. Og så er de der stafelier også kommet i tørvær. Vi må prioritere, og lige nu er det vigtigste for klubben til at vokse, så vi kan få flere simuloner, når Oda afholder klubmøder. Selvom Oda aldrig fik mulighed for at rejse væk fra byen, så har hun skam også tilbragt et hav af timer ved PC-skærmene på biblioteket. Så naturligvis bruges der miljøvenlige materialer både til gulv og vægge. Og når nu bygningen alligevel ikke længere tæller som en minibolig, så har jeg altså også lige forkælet Oda med et større badværelse med noget så luksuriøst som en bruser. Det hele har naturligvis kostet lidt semeloner, så vi skynder os lige at sælge lidt fra hendes inventarliste. Det her er vores nye klublokale, og der er jo sådan set ikke så meget andet at gøre, end at indkalde til klubmøde, så vi kan få de brugte simuloner tilbage igen. Lifehack klubber. Oda nærmest glæder sig til, at klubmedlemmerne kommer. Hvor hurtigt må hun kan få de tabte simuloner igen? Brudstykkerne af nyhedsudsendelsen kører for hendes indre blik, imens hun klasker maling på et stort tomt lærred. Travis Scott er den første, der ankommer, og man skulle tro, at han kunne læse Odas tanker, for han har ingen problemer med at male videre på et allerede påbegyndt maleri. Halvdelen af klubben holder toiletmøde i Odas hytte. Næste gang må vi altså huske at låse døren. Sådan et par klatter på et lærred, det kan blive til et sandt mesterværk, hvis man er i det rette humør. Og Oda lærer, at den slags vil kunstgalleriet gerne aftage til svimlende summer. Oda har fundet lidt forskellige planter på sine gåture, og nu ligger de klar i plantekasserne. Odas mørke sind har udtænkt en genial plan. Når nu ældre simmer er så glade for at få jord under neglene og praler med deres præmieplanter, så må vi lige modificere klubaktiviteterne lidt, så vi kan øge omsætningen. Sådan. Og det virker. Hende Oda er nu ikke helt tosset. Eller jo, det er jo netop det, hun er. At være udspekuleret nærer Odas kreativitet. Så ud over det maleri, som de andre har malet, så kan hun sende endnu et mesterværk afsted til kunstgalleriet. Og så er vi over det beløb, som vi startede med indbyggeriet og Oda afslutter veltilfreds klubmødet med et sidste salg. Da Oda den nat sidder i sin gyngestol og strikker, er det ikke længere dårlige minder fra barndommen, der fylder hendes tanker. Det er planer. Planer og millioner. På hvilket kunstgalleri ender de mange malerier? Har Oda søgt kommunen om tilladelse til byggeriet i haven? Kan man overhovedet tjene 2 millioner i The Sims 4? Se med igen i morgen kl. 16, når Kreda sender næste afsnit af Lykkebo, en The Sims 4 julekalenderfortælling i 24 afsnit.